Jeg har faktisk tænkt mig at lave en plade. Den elektriske guitar, det er vortids skrivemaskine. LP'en, det er vortids roman. Der er så fed en stemning i det musik der. Når man spiller sammen, og det hele svinger, og sådan noget, det var den fedeste følelse. Det er dansk musikhistorie, vi er med til at genskabe på filmen. Det er jo helt, helt vildt fedt. Jeg står der og præsenterer Steppeulvene. Steppeulvens plade er vigtig. Altså, det har været en stor plade. Som vi i dag fejrer. For Danmark har den været utrolig vigtig. Det var et under, at der nogensinde kom lyd på det stykke vinyl, for de var vinde og skæve og høje. Vi ryger hash som skorsten. Jeg vil hellere være rockstjerne end skuespiller lige nu.